bliver nødt til at tage væk i et stykke tid. Prøv at se den her nøgle. Den skal du spise. Nogle gange så skal du man lidt færdig først. Inde på banegården, der er der en taske. Den taske, den henter du og graver ned i skoven op ved mors hus. Jeg er godt begravet et andet sted. Jeg vil ikke glemme til, han hedder John nu. Hvorfor fanden vil du ikke have Manfred mere? Lisa, du kan jo ikke bare komme hjem, når du har været væk så længe, og så tror at alt er det samme. Ja, John. Så er den dobbelt ved lænderen. Du ligner ham jo ikke engang. Du har ikke engang de rette briller på. Det er vi ved at spare op til. Stop det nu. Manfred, nu fortæller om, hvor den... Er han okay? Det er kun overfladiske skam. Men kan jeg så ikke tage ham med hjem? Hvis du sniger 500 mand ned i lommen på mig, så kan du bare tage ham. Dissociativ identitetsforstyrrelse. Altså, man kan ikke bare vælge sit eget navn. Du forstår slet ikke, hvordan det er der mig. Folk kan virkelig godt lide mig. Fordi du er John. Du er sindssyg. Så skal du da ikke lave bane med tosser. Det er faktisk et yderst validt psykiatrisk eksperiment. Skal du så spille for et rigtigt publikum? Nej, vi kommer spela framför massa bävrar. Hvad er det, Anker leder efter ude i skoven? Når man har en hemmelighed, så sætter man en krone. Lothar, svara mig ärligt nu. Har jag inte ljust hår? Och är inte mina ögon blå? Jamen,